Vidste du, at alle teatre med respekt for sig selv har deres helt eget spøgelse? Og det har vi selvfølgelig også på Pantomimeteatret. Det er en af teatrets gamle danserinder. Hun dansede Columbine og mange andre ting herinde i rigtig, rigtig mange år. Så døde hun, og hun er siden, hun går igen, siger man, i form af en flue. Og jeg tænker, hvis jeg nu var hende, så havde jeg måske valgt noget lidt mere poetisk, en sommerfugl eller et eller andet. Men hun er altså en flue. Hun flyver rundt på teatret, og historien er, at hvis hun ser noget, opdager noget, som hun ikke bryder sig om, at vi behandler hendes gamle forestillinger, hendes gamle pantomimer, på en måde, hun ikke bryder sig om, så vil hun hævne sig på en eller anden måde. Så vi slår aldrig fluer ihjel her på det her teater, fordi det kunne jo være vores husspøgelse, vi kom til at daske med en avis, og det tør vi ikke risikere.